En diskursanalyse er en analyse af den måde, der tales om et politisk emne på, og kan bruges til at analysere politiske taler. Man kan sige, at en diskursanalyse er en form for analyse over italesættelsen, som er den måde, et emne omtales på. Antagonisme, som er nogle sprogligt konstruerede modsætninger, og nodalpunkter, som er noget centralt i en diskurs. Vi har valgt at fokusere på de 3 punkter: hegemoni, priming og ækvivalenskæder. I vores diskursanalyse af Helle Thorning, den nuværende statsministers, nytårstale. Hegemoni er en tilstand, hvor en diskurs dominerer over andre diskurser. Vores Danmark dominerer meget i talen. Helle Thorning bruger ordene meget for at få sine tilhørere til at føle, at hun taler til dem, for at få fornemmelse af en form for fællesskab, at vi er sammen om det, og opnå en form for opbakning. Så det der er altså en fællesskabende diskurs. Helle Thorning-Schmidts tale er opbygget omkring begrebet priming. Det vil sige, at det er en længerevarende forberedt tale, og budskaben er primet og rettet mod befolkningen, og dermed udgør den derfor et grundlag for en eventuel politisk diskussion. Med eksemplet på de 3 kvindelige generationer skaber Helle Thorning relationer, som kvinder gennem 3 generationer kan identificere sig med, hvilket udgør en stor andel af den kvindelige befolkning, hvilket vil sige, at hun rammer en stor målgruppe. Kvinderelationen er oven i købet en populær ækvivalenskæde, da kvinder generelt er oppe i tiden. Herudover prøver Helle Thorning at sætte lighedstegn mellem sit nodalpunkt solidaritet og diverse emner, som f.eks. skat og velfærd. Her peger hun på, at vi i Danmark skal satse på solidaritet og velfærd, men at disse ikke kommer af sig selv.